Der var engang herre Skammelsen, som boede på sin gård, sammen med fru Skammelsen. De havde 5 sønner. Ja, de her 3, de er så ikke vigtige, så nu fjerner vi igen. Det handler nemlig om Peder Skammelsen og Ebbe Skammelsen. Ebbe Skammelsen, han arbejdede så for kongen, kong Frederik, i København. Ebbe Skammelsen er forlovet til Adelus. Men da Ebbe han er i tjeneste ved kongen, så tænker Peder, hey, hende der Adelus, hun er sgu da vildt lækker, så jeg påstår lige, at min bror han er død, så jeg kan stjæle hans dame. En nat drømmer Ebbe Skammelsen så en hel masse, at der sker en hel masse skidt på gården derhjemme. Det fortolker Ebbes ven, meget flot, til at ja, der er et eller andet galt derhjemme. Hans bror vil simpelthen stjæle hans dame. Ebbe rejser hjem, hvor han møder sin mor, Toulouse, og hans lille søster, som fortæller, ja, Peder han skal giftes med Adelus. Det bliver Ebbe sådan rimelig sur over. Ebbes far beder så Ebbe om at servere, eller skinke, til hans brors bryllup. Men hver gang han kigger over på sin meget, meget smukke Adelus, så begynder han at græde. Adelus. Ebbe vil have Adelus tilbage. Så Adelus. Jeg vil slå min bror ihjel, og så vil jeg giftes med dig. Men Adelus, hun tænker, nej, nu er jeg sgu blevet gift med den ene bror. Jeg gider ikke gifte med dem begge to. Så hun siger nej. Fordi hvis Ebbe han slår hans bror ihjel, så vil han også miste hende. Det gør Ebbe sådan rigtig, rigtig sur. Så han slår hende en lille smule ihjel. Ebbe bliver altså rigtig sur, og slår Peder en lille smule ihjel. Død med Peder. Bliver sur på hans far, giver ham alt muligt. Sov. Og skal holde sin mor. Ebbe blev så dømt fredløs, og lever nu i skov. Som herre Skammelsen, mineren. Som fru Skammelsen, hjertet dronning. Som Adelus, Wonder Woman. Som lillesøsteren, Alice. Som kongen Guldrod. Som Ebbe Skammelsen, Batman. Og som Peder Skammelsen, Robin.